så tegner man rundt om foden. Så tegner man her. Og så tager man målet over vristen. Her og her. Og det er 18. Det skal være det stramme mål. Så lægger vi selv til, hvad der skal lægges til. Sådan. Så skal vi have ankelmål. Det er 30. Og så vælger man, hvor højt vil man have sin fod. Og her ved Kim, han vil have den herop. Så måler vi her. Og lægger dem bare lige ned på gulvet. 41,5. Og herop, hvor vi vil have den til, der skal vi så også have omkredsen. Og så markerer man lige, at det her det er indvendigt. Og så skriver man på, at det er højre fod. Hvis der er stor forskel på fødderne, så tager man over og vender papiret. Og så tager man venstre fod på. Og så gør man på samme måde.